Det er Camilla Granander her, og det her det er en introduktion til Else Skibsteds model for undervisningsdifferentiering. I videoen her, der kommer jeg ind på, hvad Else Skibsted hun mener med, at undervisningsdifferentiering det er et bærende pædagogisk princip. Så folder jeg modellen ud, og så er der selvfølgelig også en afslutning. Undervisningsdifferentiering som et bærende pædagogisk princip, det mener Else Skibsted skal forstås i sammenhæng med inklusionsbestræbelserne om, at alle de har deltagelsesmuligheder, uanset deres faglige forudsætninger. Kendetegnet ved en differentieret undervisning, det mener Else Skibsted, det er, at læreren forholder sig proaktivt, at læreren tager hensyn til forudsætninger, at der samarbejdes med eleverne omkring læringsmål, at der tager hensyn til læringsforudsætninger, at der er centrale fokuspunkter og pointer i undervisningen, at der er en tydelig ledelse, at der er en genkendelig og fleksibel struktur, og der er en systematisk evaluering og feedback mellem lærere og elever. Modellen for undervisningsdifferentiering, den ser sådan her ud. Den deler sig i 3 dimensioner. Den første dimension, det er den horisontale. Den beskriver de grundlæggende faser, som undervisningen den forløber i, nemlig målformuleringsfasen, den udfordringsfasen og evalueringsfasen. Det vil sige det, der går forud for din undervisning, den konkrete undervisning, og evalueringen, hvor du reflekterer over, hvad der er foregået i din undervisning. Den næste dimension, det er det vertikale plan. Det er her, der sættes fokus på lærerens samarbejde med eleven omkring mål i undervisningen, eller som beskriver forskellige niveauer for elevernes arbejde med det faglige indhold i undervisningen. Det sidste, det er den dynamiske samarbejdsdimension, som beskriver det samarbejde, der er både mellem lærer og elev, men også mellem elev og elev. Det er her, vi taler om stilisering over for eleverne, motivation og deltagelse i undervisningen. Else Skibsted er den mening, at især 2 af de her dimensioner er i manglende fokus i praksis. Det er i planlægningsfasen, hvor at mål de bliver formuleret, og det er i evalueringsfasen, hvor man reflekterer over forløb og får feedback på den generelle undervisning, der er gennemført. Den vil vi dykke ned i her. I planlægningsfasen af en undervisning, det er her, hvor vi sætter mål. Hvor kommer vi fra, og hvor skal vi hen til? Det er vigtigt her, at vi har klare mål, og gerne også elevinddragelse, især i forhold til konkrete læringsmål for den enkelte elev. Det er også vigtigt, at vi har nogle faglige fokuspunkter og pointer, hvor vi konkretiserer, hvad det er, vi skal gøre. Det hjælper eleven med at se sammenhængen mellem mål og metoder og indhold. Og det viser sig, at det øger motivationen. Når der planlægges undervisning, så er det også meget vigtigt, at der kigger på elevens forudsætninger og forforståelse. Eleverne kommer fra forskellige baggrunde, og de har forskellige erfaringer og forudsætninger med sig. Her der kan vi trække på Vygotskis zone for nærmeste udvikling, at der er en øvre og en nedre grænse for den læring og udvikling, eleverne kan have. Den nedre grænse, det er det, eleverne kan gøre selv, hvor den øvre grænse, det er det, som eleverne de kan gøre, hvis de får hjælp. Med inspiration fra Jens Rasmussen mener Else Skibsted, at man kan gøre det på den måde, at man sætter færdighedsmål, kompetencemål og refleksionsmål op, som beskæftiger sig på forskellige niveauer. Færdigheder er, at man bare skal tilegne sig simpel viden og kunne genfortælle det. Kompetencer, hvor man måske både skal kunne genfortælle, men også se sammenhænge og også måske stille skarpe eller stille spørgsmål til. Og refleksioner, som er på et højere niveau, hvor man tager konkret stilling til at vurdere på baggrund af den viden, man har tilegnet sig. Den næste fase, Else stiller skarp på, det er afslutningsfasen. I afslutningsfasen, der er der fokus på at gøre den undervisning, der er foregået, fælles både for lærere og for elever. Der er fokus på feedback og feed-forward processer, altså hvor kommer vi fra, og hvor skal vi hen. Heri ligger der også en opsamling af og fællesgørelse af viden, at vi samler op på
Hvad er det, vi har gennemgået, og hvad ved vi alle sammen nu? Det giver også læreren en mulighed for, og også eleverne selv, at få synliggjort, hvad er det for en læring, der er blevet tilegnet sig igennem den undervisning, der er blevet modtaget. I evalueringsfasen, der kan eleverne inddrages aktivt ved at bidrage med den viden, de har tilegnet sig. Det kan de gøre f.eks. ved at lave et produkt eller et oplæg. Det kan også være den her lærerstyrede samtale, hvor man samler op på, hvad er det for en viden, der er blevet skabt. Det vigtige det er også, at der ikke bare tale om feedback og evaluering her i slutfasen, men at der skal være løbende tilbagemeldinger igennem hele undervisningen fra lærer og elev, eller mellem lærer og elev. De her løbende tilbagemeldinger, det kan vi også kalde for feedback. Og en effektiv feedback, den involverer og kræver svar på følgende 3 spørgsmål, mener Hattie. Og det er det Hattie Else Skibsted, hun støtter sig op af. Han mener, det skal foregå som en feed-up, feedback eller feed-forward. Feed-up, det er, hvad er det for et mål, vi har arbejdet med, hvad er det, vi er i gang med at lære, og hvad er den læring rettet imod. Feedback, det er, hvad er det, du er i gang med, hvordan gør du det, sådan mod den konkrete proces, og feed-forward, hvordan kommer du videre herfra, hvad skal vi lære mere om, fremadrettet. Og feedback, det er meget vigtigt, at det skal være konkret og specifikt målrettet den enkelte elev. Hvis vi vender tilbage et kort øjeblik til den dynamiske samarbejdsrelation, så bliver samarbejdet mellem lærer og elev omkring elevens læringsmål meget vigtige. Og det vigtige det er her, at det ikke bare at de fælles mål ikke er identiske. Det er også vigtigt med en rammesætning, klasseledelse og stilisering. Stilisering, det kommer vi mere ind på nu. Else Skibsted, hun beskriver nemlig, hvordan lærer- og elevstilisering, det kan være en mulig vej til at skabe øgede deltagelsesmuligheder for alle eleverne. Det kan fx foregå gennem lærermodulering. Det her med, at eleven får lov til at abe efter læreren og gøre, som læreren gør. Det kan også være gennem lærervejledning, spørgsmål og svar, og generelt og specifik feedback og feed-forward, ligesom vi talte om lige før, med de 3 niveauer. Og så selvfølgelig også den her opsamling og fællesgørelse. Det var altså Else Skibsteds model for undervisningsdifferentiering. Hvordan undervisning foregår i 3 faser, en planlægning, en udførelse og en gennemførelsesfase. Nogle forskellige niveauer, der sætter fokus på lærerens samarbejde med elevernes mål i undervisning, og som beskriver de forskellige niveauer, som der samarbejdes omkring indhold og mål. Og så den her samarbejdsdimension, som er dynamisk, der forløber igennem alle de her processer, hvor man kigger på stilisering, på motivation, på deltagelse, for at møde den enkelte med de forudsætninger, personen har. Det var Else Skibsteds model for undervisningsdifferentiering, og nu en afslutning. Else Skibsted vender tilbage til sit udgangspunkt ved at sige, at den differentierede undervisning, den sætter elevernes læreproces i centrum, at der er mål, og at alle lærer mere og når så langt som muligt, at den differentierede undervisning, der er en øget opmærksomhed på forskellige elevforudsætninger og læreprocesser, og at den ikke er ensbetydende med evaluering eller individualisering af undervisningen. Det vil sige, at det ikke er meningen, at læreren skal fokusere konkret på den enkelte elev og give dem individuelle opgaver og metoder og foretage eneundervisning, men at det i stedet for handler om at møde alle eleverne og også skabe et inkluderende læringsmiljø, hvor alle har lige mulighed for at deltage. Else Skibsteds ønske med den her model, det er, at den bidrager med forståelse af handlemuligheder over for differentiering i undervisning. Kilderne hertil, det er Else Skibsteds bog omkring undervisningsdifferentiering, et princip om møder i praksis, og så er det talepapir for en konference. Her var kilderne.
Og det her, det var en model for undervisningsdifferentiering på baggrund af Else Skibsted fra forståelse til handling.